Grønland? Det har vi sgu da ikke råd til. Så må vi jo bare spare lidt. Jeg er sikker på, at hele årgangen synes, det er en god idé. Vi skal på klimaekspedition til Grønland! Vi skal optage film. Om klimaforandringer. Nu spørger jeg, hvem er det en, der er Grønland, det var mega fedt. Jeg vil til Grønland. Det er et fantastisk klima. Vi skal sgu da til Grønland. Op og lære om dyreliv, naturen og klimaet.